I den her video vil jeg regne nogle opgaver, som handler om fortyndinger, så du kan lære, hvordan man gør trin for trin. Når vi i farmakologien taler om fortyndinger, handler det altid om flydende væsker, og derfor skal du i dine udregninger medtænke regnetrekanten med styrke, stofmængde og volumen. Eller de tre ligninger, som du ser her, altså stofmængde er lige med styrke gange volumen, volumen er lige med stofmængde divideret med styrke, og styrke er lige med stofmængde divideret med volumen. Og så vil jeg lære dig en god metode til beregning af fortyndinger af lægemidler. Du tegner simpelthen to glas, et glas med et koncentrat og et glas med din fortynding. Og så er det vigtigt, at du ved, at stofmængden i de to glas altid er ens, men styrken af koncentratet altid er større end styrken af fortyndingen, og omvendt, at volumen af din fortynding altid er større end volumen af dit koncentrat. Det er vigtige huskeregler, som du hele tiden skal have i baghovedet, når du arbejder med fortyndinger. Undervejs i videoen vil jeg mere konkret vise dig, hvordan styrken og volumen ændres, når man laver fortyndinger. Og har du lyst til selv at prøve at regne opgaverne uden mine forklaringer først, sætter du selvfølgelig bare videoen på pause, når det passer ind. Og ellers vil jeg nu bare gå i gang med den første opgave, som handler om at lave en fortynding af det antibiotika, der hedder Clarithromycin.